Grundlæggende 1-2 bibelske profetier og deres opfyldelse om Jesus. Matthæus 6, 24. For menneskesønnen skal gå bort, som der står skrevet om ham, men ved det menneske, ved hvem menneskesønnen forrådes. Det ville have været bedre for det menneske, om han aldrig var blevet født. Jesus gik bort og opfyldte alle de skrifter, der er skrevet om ham. Jesus kom, som der står skrevet, gik bort, som der står skrevet, og vender tilbage, som der står skrevet. Mika 5, 1-2. Men du, Betlehem Efrata, selvom du er lille blandt Judas slægter, skal fra dig udgå en, der skal være hersker i Israel, hvis oprindelse er fra oldtiden. Folketællingen begyndte i Betlehem for at sikre Jesu fødsel, den der skulle herske over Israel. Hvis der ikke havde været nogen folketælling, hvis Josef og Maria ikke var taget op til Betlehem for at registrere sig, ville Mikas profeti om hans fødsel i Betlehem ikke være gået i opfyldelse. Apostlenes gerninger 13:23. Fra denne mands afkom har Gud efter hans løfte oprejst en frelser for Israel, Jesus. Fordi Jesus er menneskesønnen, kalder han sig selv menneskesønnen, det betyder menneskesønnen. Matthæus 26:2. For menneskesønnen skal gå bort, sådan som der står skrevet om ham. Amen.